Bio Bionic præsenterer Biopod. Se dem komme til live. De er Biopods. Elektroniske væsener med lyd- og lyseffekter. Sjældne skabninger med røde øjne i Biopod Duo. Slip deres særlige kræfter løs, og de lyser i mørket. Biopod in motion. Et omvandrende elektronisk væsen, der brøler sig til live fra en megapod. Sjov at bygge med 25 dele og klistermærker. Knap på hovedet, tryk for brøl. Aktiver bevægelse. Biopod fra Silverlet.